Vi skal på sælsafari. Sælsafari. Det hedder det da. Hvis du skulle sælge det i en turistbrochure, så hedder det da sælsafari. Sælsafari. Man burde jo finde et dansk ord for det. Der er en, der er lige derovre. Lige foran dig. Ja. Søren var der var. Nej, det er overhovedet. Det ligger lige på der. Der var så langt. Det er ikke råset. Ja, den har sådan en stor buk. Ja. Og der er også. Hold da Det op. ligner sgu hule. Ja, Det er, når de ja. svømmer, ikke? Ikke uden for dem selv. Nej, nej. Ej, hvor er det. Hold kæft, hvor er det Op, flot. hvor er det skægt. Det er da helt vildt. Ja, jeg skal bare lade mig røre dem, ikke? De svømmer der væk. Nej, men de er altså... Du kan overhovedet ikke følge med. Nej, men de er pisselig glade med De os. slår en med luffen, du, så er de 20 meter væk. Det er de sten derovre. Hvad for noget? Det kan lige så meget over på den anden side, de sten derovre. Ja, ja, de Men se, de er allerede kravlet i land på den anden ø. Der ligger de over. Ja. 3-4 stykker der. Nej, men det er jo klart, at... Nu har jeg faktisk på video, hvor man kan se sælerne forud. Nu har jeg det bevist, I er ude at bade med sæler. Jamen, der ligger... Det er også små benøer. Den der ude. Ja, så ligger der lige en flot op der. Sådan lige en... Det er en sand, den er kommet herinde.